Så er dagen kommet, hvor vi tager imod Aston Villa på hjemmebane. Stillingen er således, at vi ligger på 9. pladsen med 7 point efter 5 kampe. Overraskende nok ser jeg, at United ligger under os. Arsenal ligger under os. Så vi er ikke den eneste, der har haft en skidt start på sæsonen. Liverpool på 5. Spurs på 4. City på 3. Aston Villa ligger nummer 2. Fulham ligger nummer 1. Vi har altså Aston Villa i den her kamp, og så har vi Arsenal selvfølgelig i pokalen. Men har vi så ikke... Jeg mener, vi har Fulham i næste kamp. Kan ikke det passe? Jo, vi har så. Det er den, der tilsvarer kampen i dag. Spændende, så vi har i de næste 2 Premier League kampe. Nummer 2 i dag, og nummer 1 næste gang. Ja, det er så ikke sikkert, at de ligger nummer 1 næste gang, vel, men... Lad os se. Rapport før kampen. De har selvfølgelig Ollie Watkins på top. Diaby, den nye ankommende franskmand. De mener, at de 2 spillere, vi skal holde øje med, er Matty Cash, den polske højreback, og Douglas Luiz, den brasilianske midtbanemand. De starter simpelthen med Diego Carlos, Youri Tielemans, Leon Bailey, Zaniolo og Konsa på bænken. Det er et stærkt Aston Villa hold med 5 sejre på de sidste 5 kampe. Det kan godt gå hen og blive en spændende udfordring det her. Okay, let's go. Aston Villa på hjemmebane. Ligaens nummer 2. 5 sejre i de seneste 5 kampe. Det kan blive en udfordring det her. Modric. Indlægget til Broja. Oj, hvor er det tæt på drømmestarten. Det er altså klasse lært af Modric det der, og synd, at Broja ikke lige kan sætte den inden for stolpen. Det er ærgerligt. Douglas Luiz. Diaby. Now this could be productive. Ud til Jacob Ramsey. Som er over for Reece James. Diaby. Ind til Duran. Ligger ned til Douglas Luiz. Det er godt spillet. Duran. Og der viser de altså, hvorfor de er ligaens nummer 2. Det går hurtigt. Det går rigtig hurtigt. Og der sætter de altså 1-0. Efter en klasse aflevering af Douglas Luiz, som sætter Duran i 1 mod 1 mod Sanchez, så smider han den altså bare i fjerneste. Og så står den 1-0, og Unai Emery er meget tilfreds. Kom nu. Diaby på bolden. Det er altså de her kontra, vi skal passe på med. De har så mange hurtige, dygtige spillere op foran. Kamara til Duran, som sætter 2-0. Man når knap nok at kigge væk. Det går rigtig hurtigt. Og jeg tror allerede, det er på tide at lave nogle ændringer nu. Op til Kamara. Ud til Jacob Ramsey. Det er et godt spil. As you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow through. So athletic. That's a dynamic strike. Well, he knows his team haven't been good enough in this game, but how does he change it? Skal vi se. Chilwell med indlægget. Thiago Silva. Den sidder. Han er lige blevet skiftet ind. Efter 3-0 mål. Og der sidder hovedstødet altså.
Det er så et klassehovedstød, der er den 39-årige brasilianer mod Douglas Luiz. For meget plads, og den der, den skal du ikke give ham 2 gange. Der sidder 3-1. Kom nu. Duran på bolden, Kamara. Duran. Jacob Ramsey med bolden. Duran har verdens plads, og de har en afslutning, og de scorer. Hattrick af Duran. Hvad i al verden laver Reece James der? Det er 8 mål i 6 kampe for Duran. Jeremy Martinez. Matty Cash ud på højre vind. Ligger ned til Diaby, ind til Watkins. Douglas Luiz på bolden på kanten af feltet. Ligger ned til Diaby. Slår den tilbage til Watkins, som slår den ind til Duran, som scorer sit 4. mål i kampen og afgør den til 5-1. Og så er der kontramulighed til Aston Villa. Diaby kører og lægger den af til Zaniolo. Well, as you can see, what an excellent back heel this is to set up the goal, and he makes the finish look so easy. What a good goal that is. Well, that's not a happy manager. He knows he's got a lot of work to do now. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej. He might yet finish. Douglas Luiz. Diaby. Oh yes, it's gone in, and now a chance for them to revel in the moment. Well, I'm sure the replay Bliver vi fyret? will touch on this, which he does. So he'd be really upset that he didn't keep it out. Jeg tror godt, vi kan ende med at blive fyret. Enzo Fernandez. Nkunku, Broja, Enzo, Broja, Nicholas Jackson. Now the attack fizzled out. Slut. So the final whistle and Chelsea. Jeg tør næsten ikke sige det, men 7-1 nederlag til Aston Villa, som ligger 2'er i ligaen. Carabao-koppen er ikke en af vores hvad skal man kalde det, hovedemner i den her sæson. Vi skal fokusere 100% på at komme tilbage i Champions League, top 4. Lige nu ser det ikke sådan ud, men lad os se, hvad vi kan få ud af en Arsenal udbanekamp her. And now they get the ball rolling. He's using his strength to good effect. Partey's threaded pass. A truly magnificent start. 1-0 efter 6 minutter. Just what they were hoping to produce. Jeg vil lære. Vi fortsætter, hvor vi slap. Madueke. Det er reservehold, og de spiller rimelig stærkt, så vi skal nok tage det med grænsalt. Given away by Chelsea. Det bliver nok et nederlag uanset hvad, men Emil Smith-Rowe. det her det er ikke en turnering, jeg har behov for at bruge mit fokus på. Jorginho. Det er ikke noget, vi skal bruge tid og kræfter på. Real chance. And that's a very good parry. Well, not away properly. Keeping possession of the ball with authority. Conor Gallagher. Might be able to get in behind the defence. Well, nothing comes of it. It looked promising. And the keeper's technical skills there for all to see. Well, from that close in, that's a really good save. Such good reflexes. Chance for the leveller. Oh, a challenge that simply had to be won. And Arsenal now find themselves in potentially a dangerous position. And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
And Arsenal can get ready for the set. And you've just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping. You're absolutely right. What a save that is. He's reacted so quickly. Determined defending. Playing it Er det her hjørnespark simulator, eller hvad sker der? Opportunity here. Never mind. Oh, a goal for Arsenal. Hvad er der med gamle Chelsea-spillere, der skal score imod mig? Ja. Second half underway, and Chelsea know they really need to lift themselves. Now this could really lift spirits. Oh, big chance. Det var med godt lavet modtryk. As they Hold op. cut into their advantage. Still plenty of life in this match. Alexander Zinchenko. And it's Gabriel Jesus. Er der stadig et lille håb? Well, passing Tilbage. moves like this will build confidence. And he takes it on. Crucial piece of defending. And in the Lavia. right position to make sure it didn't go all the way through. Oh, that's splendid play. Well, I don't think that effort remotely qualifies as respectable. And the reason it's off target, because the technique was really poor on that occasion. That's not a good effort. Well, possibilities inside the box. Still could put it away. And he cuts in from the wing. Element of risk there, but he's won the ball. Chilwell. Der bliver lige en chance. Can he finish? Oh, And a decent save. Gallagher. Full credit. Oh, Hand on the Mudryk. ball. So corner to Chelsea. Can they use the set piece wisely? Punching it clear. He might yet finish. Oh, Mudryk. Still an opportunity. Oh, it comes to nothing in the end. Really should have made more of that. Jeg tror ikke, der bliver mere ud af den kamp der. Arsenal's free kick here. Desværre. Det er ikke galt, at reserveholdet får 2-1 mod This could be it. et så stærkt Arsenal-hold. Credit to the goalkeeper. Altså, de stiller jo direkte op i næsten første hold. And no more time. Okay, så er det kamp der mod at ligge især på første plads. Tredje plads Fulham. Der er en kamp til gode, som kan gå tilbage på førstepladsen og overhale. Skal vi kalde dem vores bødler. De slagtede os 7-1. Aston Villa på førstepladsen. Og nu skal vi altså møde dem, der kan komme tilbage, hvis de slår os med 7 mål. Målforskel. Der. Ej, de har en for stor målforskel, så de kan komme op forbi dem. Men stadig, de kan komme op på en del førsteplads. Fulham, hvis de slår os i dag. Så lad os sørge for, at det ikke bliver realiteten. Skal vi se. Deres hold, det her det tilsvarer den kamp, der blev spillet i dag, som Chelsea vandt 2-0. Vi har en João Palhinha, vi skal holde øje med på den defensive midt. Og selvfølgelig den gamle Chelsea-mand, Willian, ude på venstre midt. Som i de sidste 2 kampe, der har de gamle Chelsea-spillere været lidt ondt imod os. Hudson-Odoi og Jorginho. Men lad os få stoppet det nu. And played in by Sanchez, Willian. let's go. That's strong goalkeeping after the corner had been delivered. Conor Gallagher. Enzo Fernandez, Nicolas Jackson, Nkunku. Kom nu da! Kom nu da! Let's go! Nkunku! Vigtigt! Let's go! Godt lagt af Jackson. Og så er han bare kølig. Venter til allersidste øjeblik. Det var lige før han blev tacklet der. Ligger den ind bag Bernd Leno i Fulham målet. Og så er det altså 1-0. Ud til Gusto. Op til Nkunku. Gallagher med. Mudryk er med. Der. Gallagher. Oj, er det ikke frispark? Mudryk erobrer den tilbage. Gallagher sætter den til 2-0. Let's go.
Conor Gallagher. Efter en fantastisk generobring af Mikhail Mudryk. Og Mudryk. Det er altså en klasse inderside, han sender ind der. Til højre for Bernd Leno. Uden chance i Fulham-målet. Vigtigt. 2-0 efter 23 minutter. Fofana. Nkunku. Se James i dybden. Eller Jackson i dybden. Kom så. Sæt den. Nej, det er ikke en angriber der. James. Nkunku. Oh my god. For en yderside afslutning. Puha. Det kan godt være, vi møder Fulham, men det er altså Premier League nummer 3 lige nu. De havde muligheden for at gå op på en del førsteplads sammen med Aston Villa. Men lige nu, der spiller vi altså rigtig god fodbold. Og Nkunku, den er godt sat ind. Med en lækker yderside. Uden chance for Bernd Leno. Mudryk, Nkunku, Nicholas Jackson. Kom nu. Se ham. Se ham. Jackson. Sætter 4-0 mål før halvleg. Det her, det er Chelsea. Kom nu. Kom nu. Nkunku igen i oplæggerens rolle, og Jackson sætter den der sikkert ind. I klasse. 4-0. Og bliver taklet. Lukic på kanten af feltet. Ind til Harry Wilson. Willian. Og det fortsætter med gamle Chelsea-spillere, der skal score imod os. Willian med reducering til 1-4. Sejren burde ikke være i fare. James trækker den med sig forbi Bassi. Bassi følger godt med. Lægger den af til Nkunku. Nkunku i dybden til Gallagher. Han har 45. Han har den på 45. Caicedo til Enzo. Til Jackson. Til Mudryk. Til Jackson. Og han sætter den, afgør kampen 5-1. Nicholas Jackson. Det er altså fantastisk tiki-taka fodbold rundt om feltet. Og ender ind med Nicholas Jackson, som sætter den der i mål for 5-1. Det er sådan en lækker sejr, det her. Den er så vigtig. Havde vi tabt den her, så var jeg ganske sikker, 90% sikker på, at vi blev fyret. Det kan så være sidste chance. Sanchez med en god redning. Bliver hættet væk af Gallagher, og så fløjter dommeren i sin fløjte. 5-1 sejr på udebane mod Fulham. Så vigtigt. Efter den fantastiske sejr på hele 5-1 over Fulham, så afslutter vi episoden her. Lige før vores udebanekamp på Turf Moor mod Burnley, som ikke ser ud til at have haft en fantastisk sæsonstart. Ligger nummer 17. Kun lige over Brentford. Brighton på 19. Og Sheffield United på 1 point på 20. pladsen. Vi ligger altså lige nu nummer 9 i ligaen med 10 point efter 7 kampe. Manchester United ligger nummer 13 med 9 point efter 7 kampe. Newcastle nummer 10 med 10 point efter 7 kampe. Arsenal nummer 7 med 12 point efter 7. Liverpool på 5. Spurs på 4. Fulham, som vi lige har slået på 3. City på 2. Og Aston Villa, som gav os den helt store rundbarbering
på 7-1. I næste episode, der skal vi se, hvordan det går på udebane mod Burnley. Vi har en landsholdspause på 2 uger, og så er det altså tilbage til en hjemmekamp mod Arsenal, hjemmekamp mod Brentford, og ikke mindst en udekamp mod Tottenham Hotspurs. Det lugter altså af en Burnley-kamp og 3 London derbyer. Så med det vil jeg sige tak fordi I så med. Husk at like og subscribe.